alle sammen, velkommen til den her short. I dag så vil jeg gerne spille klaver for jer. Vent, inden vi lige går i gang. Så skriv i kommentarfeltet, hvis jeg skal spille det her igen, for jeg er derude. Okay. Så hvis I er klar, så kom så. Og jeg gør det uden ord. Jeg kan godt en af dem, men den anden har jeg brug for noget. Sådan. Men så skal jeg lige finde der. Amen. Okay, det var den her heroppe. Nu går vi herned. Og der har jeg brug for. Det er næsten lige der den. Okay, okay. Så jeg skal bruge de her to. Dem skal jeg bruge igen. Men det er ikke den oppe i toppen. Det er den her nu. Jeg har lidt ked med den. Skal vi så bare spille den her heroppe igen? Bare. Jeg har lidt glemt af den her sang hernede. Jeg kan prøve. Nå, ja da. Jeg tror, jeg skal lige lære lidt mere at kende den her hernede. Så lad os spille den samme sang igen, hvis I vil høre den. Okay. Er I klar? Hvor er knappen? Ja. Der og der. Vent. Okay, jeg vil bare sige, vi ses på den her short video. Første klaverspil. Vi ses på den her video. Like and subscribe.